Ja, vi har valgt Blume Support, fordi at vi kigger på det hele menneske som virksomhed. Vi vil rigtig gerne gå ind og støtte vores medarbejdere, og at vi alle sammen kan gå ind og bruge det her værktøj, som Blume Support reelt er. Hvis jeg nu har en ægtefælle, der er syg, jamen så kan min sundhedsforsikring gå ind og hjælpe på den konto der. Men det kan Blume Support, for de kan gå ind og hjælpe os på forskellige måder. Den slags support kan vi ikke få andre steder fra. Vi har et tydeligt fornemmelse af, at vores medarbejdere virkelig er glade for den support, de får fra Blume Support. Og vi er helt sikre på, at vi har medarbejdere, der har undgået sygemeldinger på grund af, at vi har Blume Support til at gå ind og hjælpe os. Men i forhold til at benytte Blume Support, så ser jeg egentlig ikke nogen specifikke virksomheder, der går ind og får bedst muligt ud af at bruge Blume Support. Det mener jeg faktisk, at det kan alle virksomheder få.